Vores problemformulering lyder: hvilken påvirkning havde værdipolitikken på udfaldet af valget i 2015? Først og fremmest vil vi redegøre for disse begreber: dagsorden og emneejerskab. Yes. Og når vi taler om dagsorden, så taler vi om 3 forskellige dagsordner. Der er mediernes dagsorden, der er politikernes dagsorden, og der er befolkningens dagsorden. Dagsordens begrebet, det dækker over sådan, hvad man sådan vil snakke eller høre om. Og når vi snakker om befolkningens dagsorden, så er det sådan, hvad de gerne vil høre om, da de ikke har altså, det er jo dem, der skal vælge, og det er dem, der skal oplyses omkring det her. Når vi taler om mediernes dagsorden, så er det, så er det sådan helst, hvad de sådan helst vil skrive om, altså sådan formidle til befolkningen. De forskellige dagsordner påvirker også hinanden. Altså medierne de skriver om noget, og det gør så, at altså, de skriver jo til befolkningen, og befolkningen bliver så nysgerrig, og sådan, det bliver så det, som de også sådan snakker og taler om. Og, ja. Så partiernes dagsorden, den passer typisk meget godt til deres emneejerskab, da det, som de gerne vil snakke om, det er jo for det meste deres emneejerskab, og emneejerskab, det kommer sådan ind på senere. Begrebet emneejerskab går ud på, at en bestemt politiker eller et bestemt parti holdning til et bestemt emne, eksempelvis integration, hvor at deres holdning er mest populært i samfundet. Det vil sige, at befolkningen synes, at det her parti har en bedst kan håndtere det givne emne. For eksempel har Socialdemokratiet og Rød Blok typisk emneejerskab over emnet velfærd. Det vil sige, at befolkningen mener, at Socialdemokratiet og Rød Blok bedst vil kunne håndtere emnet velfærd. Altså de vil nemmest kunne håndtere velfærdspolitikken i det danske samfund. Nu vil vi gå i gang med vores undersøgende spørgsmål. Hvad lå øverst på dagsordenen, og hvilken betydning havde det for valgets udfald? Ud fra vores eget bilag, som vi ser her, kan vi se, at det var flytninger og indvandrere, der fyldte mest ifølge 30% af borgerne. Det vil sige, at den største procentdel af borgerne synes, at flytninger og indvandrere var vigtigst. Det var derfor flytninger og indvandrere, der lå øverst på borgernes dagsorden, og det er også det, der kommer til at afgøre valget, i og med, at det er borgerne, der vælger, hvem der skal lede Danmark. I bilag 5 kan vi se noget om emneejerskab. Her kan vi se, at survey-eksperimentet viste, at Venstre har emneejerskab over emnet indvandring og integration. Og vi kan så se her, at Blå Blok har et flertal på 53%, hvis vælgerne får at vide, at valgkampens vigtigste emne er indvandring og integration. Hvor Rød Blok så kun har 47% af stemmerne. Det fortæller os noget om, hvor vigtigt det er for partierne, at de har emneejerskab over dagsordenen, i og med, at de jo så kan vinde valget på det. Omvendt så har Rød Blok så også et lille bitte flertal på 51%, hvis dagsordenen er velfærd og sundhed. Som sagt var det her valgs vigtigste emne hovedsageligt integration og flygtninge. Ud fra dette kan vi gå over til vores diskuterende spørgsmål. Giver det mening, at den værdipolitiske skillelinje havde så stor indflydelse i valget i 2015? Det vil sige, at om flygtninge og integration den havde den her store indflydelse på det her valg. Giver det mening? Bilag 7 viser noget om, hvor let vi er stillet. Altså hvor mange penge vi har, og hvor nemt det er for os at leve. Og vi kan se hernede, at meget let
dem, der siger, at de har det meget let, den falder naturligvis i 2008 med finanskrisen, og går over til, at 17% af befolkningen siger, at de har det meget nemt. Denne kurve den er derfor også faldet til 2014 til 16%. Det vil sige, at 16% i 2014 siger, at de har det meget nemt ved at leve i hverdagen. Altså, og de kan få det til at løbe rundt rent økonomisk. Så har vi også noget om Englehards knaphedstese, og den går ud på, at når man ikke længere mangler materielle goder, såsom penge og sikkerhed, så har man overskud til at fokusere på materielle værdier. Det kan være noget som indvandring og miljø. Og man kan så derfor diskutere, om det giver mening, at vi bruger så meget tid på værdipolitikken, når vi stadig er sådan dårligere stillet, end vi var før. Bilag 7. Det kan vi blandt andet se i bilag 7, hvor vi kan se, at væsentligt flere er dårligere stillet end før finanskrisen. Der er nogle for- og imodpunkter for, hvorfor man ikke skal eller skal snakke om den værdipolitiske skillelinje, altså om det giver mening at snakke om den her værdipolitiske skillelinje. Blandt andet har vi som forargument, at vi stadig er meget bedre stillet i forhold til andre lande end i gamle dage. Altså vi har flere penge, og vi har det bedre, kan man sige. Desuden kan vi inddrage Giddens teori i det her. Giddens teori er, at det senmoderne samfund karakteriseres ved, at adskillelsen af tid og rum den er mindre. Altså det vil sige, at det er nemmere at se, hvordan de har det i fattigere lande, end det var i gamle dage. Det kan vi blandt andet via internettet eller tv'et. Det er også årsagerne til globalisering. Det vil sige, at det er nemmere for os i den vestlige verden at se andres elendighed, og vi interesserer os derfor mere for dem i udlandet, fordi vi har overskud til det, da vi har det bedre rent økonomisk. Lige nu kan man også sige, at der er krig i Syrien, og derfor giver det også god mening, at det her det er aktuelt for os i den vestlige verden. Etimodargument, det kunne være, at vores økonomiske situation herhjemme i Danmark, altså den er meget aktuelt, at vi er dårligere stillet end før finanskrisen. Derfor burde vi måske at snakke lidt mere om den økonomiske situation herhjemme, frem for den værdipolitiske situation. På trods af, at vi er dårligere stillet efter finanskrisen, ser det altså ud som at den værdipolitiske spørgsmål, som indvandring og miljø, har været i toppen af dagsordenen ved valget i 2015, både for borgerne og politikerne. Det ser altså ud som om, at de værdipolitiske spørgsmål har haft en kæmpe betydning for udfaldet af valget i 2015.